Goddag. Nej. Vi kommer fra musikudvalget. Ja. Og vi skal rapportere, hvad der skal ske onsdag den 10. oktober. Og hvad folk de skal onsdag den 10. oktober. Ja. Ja. Og vi kan jo lige spørge her, drenge. Hvad skal I onsdag den 10. oktober? Jeg skal se Ringenes Herre live. Ja, det skal jeg faktisk også. Skal jeg ikke droppe Ringenes Herre for at tage til musikcafé? Jo. Jeg vil gerne holde på, så jeg har noget. Jo. Hej, må vi godt stille dig nogle spørgsmål? Skal du til musikcafé den 10. oktober? Det skal jeg lige overveje. Nej, det tror jeg desværre faktisk ikke med andre planer. Endnu en, der skal til musikcafé, det er lækkert. Ja, vi står her med holdet nede fra Katedralskolen. Hvad skal I den 10. oktober, drenge? Musikcafé. Musikcafé. Ja. Altså, musikcafé. Og det skal du også. Den oktober musikcafé. Ah, ha, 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 ha.